Halløj og velkommen til den her lille video, hvor i dag der spiller jeg sammen med Nuffy Boyen. Og det er sådan, at de sidste par dage, der har vi sådan spillet lidt, ja, kontroversielt kan man godt sige, vi ikke spillet så godt. Men det ændrer sig simpelthen i dag. Hold da fast, der fik vi masser af wins, og også en del i træk, og ej, det var en god dag. Masser af wins. I forhold, masser, der er nogen, der har haft rigtig mange flere. Men jeg tænker på, det også, som ikke lige sådan de bedste spillet, så havde faktisk en god chat i træk. Så det får nogle klips af her. Men inden I får dit eclipse, så brug gerne koden KØNNE ind i itemshoppen. Så vil jeg spare dejligt, og så vil jeg også gerne lige tjekke min Discord ud, og min Instagram, blandt andet. Det er noget i beskrivelsen, og så også gerne abonnere selvfølgelig, hvis I ikke har gjort det, og like videoen. Yes. Hej. Der var selvfølgelig ikke en. Jeg er for lidt skjold, men jeg... Jeg har ikke lige våben til det her. Åh, vi er for langt ud. Jeg har hide. Ja. Ja, hvis du bare lige hører. Han er dinget for... Han er skaldet for skjold, han er dinget igen. Der er to. Nice. Er din kom? Er shot? Nej, nej, det er han. Han er nede under mig eller andet sted. Ja. De aner ikke, hvor jeg er. Åh. Oh. Okay. Han er kommet ned. Død. Nice. Suppress pistol versus combat. Jeg ved godt, hvad jeg vælger. Suppress det? Jo, præcis. En arm 105. Nice. Jeg kan godt lide, at jeg skadede en page 150 for vækket. Nå, fik jeg sammen sidst. Ja. Oh, har jeg lagt min ære? Nej, ikke igen. Hvad fanden, jeg fatter det ikke. Jeg har ikke samlet noget op, hvad der sket. Åh. Jeg har mig også. Finish var, ja. Ja, for. Så er der en mech. Super. Åh, zonen for, jeg er inde. Det forgætter jeg. Det er jo sket. Jeg sidder deroppe på højeste bjerg og sidder og skyder. Det er sket. Nej, det er sket. Det er jo sjovt. Det er sjovt. Ja, det er sjovt det her. Kæft, der er jeg bare glad for, at jeg lige får lov til at spille det her. Det er jo... Ej, hvor sjovt. Ej, sjovt. Der kan jeg have brugt de boogies der, hvis jeg havde sat dem med. Fordi... De sidder i to mix. Ja, de sidder bare... Okay, så på samme bjerg. Ja. De sidder og har det fedt. Skilt game. Nej, der er helt hold om på. Kan du, du er obist. Obist. Ja, yeah. De har jo set os. Nej, det tror jeg ikke. De står stille nu. Rammer nok den ene, rammer den anden med den ene. Nej. Nice. Jeg spreder. Nej. Det er ham der nok. Ja, han har 2 HP. Eller 1 HP. 100, men altså. Oh shit. Ja, den droppede en combat, den der. Hey, hvor er han? Jeg ved ikke, hvor han kommer her. Hallo. Der er mech fight. Tre mechs. Okay, super. Hvad er det? Og det er... Nå. Yep. GG. Jeg skulle lige til at sætte launchpad til mig for at komme med, og så var der... Ej, du må kraske blive firstet, da. Ej, det må være 30 snart, men sådan noget, det sker. Eldans. Er en mech? Som bowler? Så nej. Den går den forkerte vej. Det kan være, du kan snide den, hvis du bare lige dipper rundt om. Du må lige få skudt alt andet, når vi kommer hjem. Ja.
Kommer på mig, han kommer på mig. Han dør snart, han har lovet. Han er stadig stok i luften. Super. Der er flere. Der er to forskellige. Det var det, de ikke kunne holde dem af stedet. Han er tagged. Han er lovet. Jeg kan ikke se ham. Han er død. Oh shit. Fuck. Jeg ser ikke, det er scrappy det her nu. Hop. For helvede, Channel. Jeg ser ikke, det er ikke samme hold, der blev sad i den. Det er sygt. Det der, det kommer til at være Channel. Rammer du ham lige i luften, det kunne være flot. Ja, så kan jeg nok skyde så hurtigt. Den tager på vej ned. Er han minus? Ikke ja, han er ingen minus. Meget low. Hun har ramt skjold hende der. Ah, han får mig ham hernede. Dang it. Hvor fanden får man pump derfra? Nå, jeg har så lykke så meget liv. Nice! Ja. Den her kills! Sådan nu, Uffi. Men det sidste, hvilke kill det var. Og jeg skulle til at sige, prøv lige at komme ned på mit lag, men det kan jeg selvfølgelig ikke forklare, hvor jeg er. Ja. Ja, der er mange steder, man kan tage forhold af, men jeg testede lige. Jeg ser du godt det. Ja, der er lige en gutter mand lige her. Det er vigtigt. Tegn for hård. Oj, der var lige ved at teste igen, simpelthen. Det var lige dobbelttester næsten, det der. Hvad skulle en teste? Og til de der døre, der åbner selv, de fucker mig lidt op. Hold nu op, det er stort det her. Ja, det er fuldstændig ret stort. Det gør jeg lige. Og de der døre, der åbner sig selv, de giver mig job. Åh, jeg blev hæv. Okay, jeg fandt den ene. What's up, bitch? Oh. Suck my dick, bitch. Det havde været kønt. Det havde været top 30 game moments. Nej! Der var jeg der ved at choke. Det vil jeg gerne indrømme. Ja, og der er stadig 30 sekunder, om vi får. Du er Gucci. Så alligevel ikke, fordi solen går snart. Det er planen, det er, at du får dem begge to, så jeg får 0 kill ind. Det vil jeg gerne. Men han tanker stormen der. Jeg sidder fast i min egen bills. Jeg ved ikke, hvor han er, han der. Der er ikke match. Jeg har ikke været med. Ja, jeg har ikke været med. Nej! Ja, det, ja, det er ligesom det er med min det der. Der er det, jeg simpelthen lige har 0 kills. Så du var lige ved, at du gjorde det. Men jeg havde ja, kæmpe mange på mats. Jeg ved ikke, jeg var nødt til at kaste en af dem der. Så jeg nåede til at bare rykke sig. Ja, det første zone. Jo, oh, han døde der med. Åh, så skal de ind og dø, mand. Men den skyder ned i pladsen, tror jeg. Ja, den har ikke set op. Og med at ramme. Jeg skyder på den. Ja. Hold med at kigge den i øjnene, så gør den ikke noget. Ja, det er en endermand. Ja. Vi finder et græskar. Det er et lille godt sometimes. Et græskar? Nå. Ja, altså. Så kan de ikke blive sure på en. Det er selvfølgelig jo heldig. De har fokus for mig, hvis du kan skyde. Ja, jo. Så. Nice. Getting in. Hvordan røg hans ting ud af boksen? Ingen idé. Og en af hans ting, der røg. Jeg følger ikke Mads. Rigtig så mange Mads. Ja, her. Han er skaldet. Den ene er skaldet. Han er nok en name af sådan en der. Der er ingen builds. Hilo. Nice. Der er en tilbage. Jeg fik den ene med den der junk ting der. No, nice. Anker han ud af. Han er lige ind i junk den sidste. Han ramte 167. Her, kom lige. Men jeg har også lige brug for lige her. Jeg er brug så snart. Nej, det er selvfølgelig heldigt. Det er selvfølgelig også ærgerligt. Nice. Jeg har ikke nogen chop flashes mere. Nej, det er jo. Der er et bål. Prøv at hænge for at poppe.
Jeg holder bare bålet her. Så prøver jeg at rappe, og man skal få ham med den nye der. Oh. Jeg fik ham med den nye. Sneaky, sneaky. Det var også et anker. Lige i skallen. Det er Chris Anker. Det var også, at det var et anker. Det lader jeg ikke mærke til. 0 kill win. Way, jeg fik 6. To af dem var med den nye der. Men det er, det er dejligt, at man lige får et par kills med et anker. Men det kunne være lidt sjovere, hvis det var en... det som du ikke kunne udtage. Det, nemlig det er det. Yes. Det kunne være lidt sjovere. Kom on. Jeg blev kraftedet med ramt af en... Nåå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  prøv lige at udtale det. Kan vi lige få den nu-figuration igen? Tritropop, yes. Super. Sådan er vi ramt af sådan en trigonomisk pop. Popsicle. Trigonomisk popsicle. Det var en sommerdæk i den, jeg tænkte lige, what? Det var det en, der gik i min strøm. Det er egentlig meget. Min far må skjold til mig. Var der egentlig her på fan da? Den person her. Er det spiller? Ja. What the heck? Jeg vil lige over på den her combat, der lagde herinde. Altså, jeg tror godt, der landte nogen, men... Oh shit, der er en stor brød. Jeg tror måske... Jeg skød en for 35 hvid. Og så lige efter, så blev han slået af en zombie derude. Det er selvfølgelig et, du havde set, Olbo. Ja, det er faktisk lidt uheldigt. Åh, jeg sidder fast. Du sidder fast. Jeg lige rammer HS der, det er nok. Der er flere skud. Så er 50-50 kønne tilbage? Ja, jamen, ja, jeg tænkte, jeg havde et shotgun skud, så jeg må hellere prøve med min bombshotgun. Der var så også kun et skud i, eller to skud i. Ej, au, au, du skal rykke dig, og han rykker sig. Jeg bruger lige en sidder bag og gemmer sig bag en politibil, og den anden sidder og gemmer sig bag en sten. Det er ikke nogen builder, siger du? Ej, det vil jeg ikke kalde. Ramt 44 forreste. Ish. Ja, altså, jeg har kun to, men... Jeg bliver ramt af de der zombier ude, når der går sådan ting. Ej, han kommer lidt tættere på. Han er headshotet. Uish. Han der, han er skrællet fra skjort. Han er også headshotet. Kønne, det er ikke det, du bruger dem på, det der, vel? Jamen, jeg har 4. Han er low her mere. Storm, eller sådan en der rift. Oh, fuck. Jeg lov at tage lige op på huset her. En død over. Der er stadig en herinde med mig. Og så Blume. Han var ikke en skud. Super. Og jeg tager lige lige der slår. Og så er vi to. Han har fået en... der er to. Jeg er nok nede med at tage løbinen og tage igen, simmer. Han er død, men der følger en mere. Min tur til at få ind med en trap. Yay! Åh, oh, der er du. Jeg fik ham. Hahaha. Jeg prøver at spane. Jamen, jeg er god. Oh shit. Ej, jeg tror ikke, jeg kommer her. Lige præcis. Jeg er to tilbage. Jeg kan ikke... Åh, oh, ja, jeg er overhold. Åh. Jeg kan ikke overhold. Åh, oh, fuck. Ja, jeg dør i zonen. Fuck! Nej. Okay, men du skal i hvert fald ikke dø lige nu, for jeg det kæmper jeg. Med... Det er jeg har 6 HP. Jeg har 6 HP. Det er skoft det her, kønne. Ja. Men det er dem, vi vinder, kønne. Kom nu. Det plejer vi at gøre. Han har stadig skjoldt ham her. Kønne, det er dem, vi vinder. Hvorfor er det altid tilbage? Hvor fanden er du henne? Du er deroppe, du er deroppe. Nå, okay. Jeg havde kæmpet med ham der om high ground. Ja. Og så tror jeg faktisk, at han troede, at jeg ikke var der mere. Nå. Og så hoppede jeg bare ned på ham.
What the heck? 3 HP og 6 HP. Hvor mange kills fik du? Jeg fik 9. Okay, 4. Det var meget fint altså. Jeg bedre 0. Ja, det er noget bedre end 0. Kønne, vi er on. Er det en streak, det her? Det er faktisk 2 i træk. Men vi skal bare sørge for at være pis dårligt stillet. Ja, det er rigtigt. Det plejer vi ikke. Hvis vi har 200 hver, og vi er f***ing mat, og det bedste loadout i spillet, og masser af healing, så ja, så den tabt, ja. Så kan vi lige så godt bare lukke ud. For Hans. Alt for Hans. Men hvis der er noget, du er, så er det sagt min alfa, han. Og hedder Hans. Og hedder Hans. Det skal du også se. Og så sådan, og glitser et. Jeg sidder nærmest oven. Jeg er næsten oven på den der. Nå nej, jeg sidder, der er en, hvad hedder den? Nå, brandhane, ja. Jeg hopper bare op og ned af den. Wow. Hallo, kunne vi lade være med det der? I tager lidt skørt. Hvad er under den der sten der? Ja, det kan godt se, det er læst. Hallo. What the heck? Get fucked. Beach. Hvad er den bedste måde at farme i spillet på, kvinder? Mix. Okay, det er rigtigt. Jeg havde et rigtig smart svar stående til dig. Men Mix er et rigtig godt svar. Hvad var det, dit svar? Nej, hvad er det næstsmarteste måde at farme i spillet? Nak folk, der har mass. Lige præcis, kvinder. Så vi skal ud og være aggressive. Okay. Men Mix var også et rigtig godt svar, og faktisk også helt korrekt. Ja, det er nok lidt nemmere. Jeg rammer dig, så jeg keder det. Det er laser. Wonder Woman, han har intet HP. Jeg er laser. Nok. Ej, så har jeg smidt toalett ved siden af dig. Jamen det var også det, jeg kunne bare ikke komme ind. Da jeg stod, så tænkte jeg, det kan være, hvis jeg lægger mig ned, så er det bedre. Ja, det kan jeg se. Det er eneste trap. Nå, han ligger bag i deres trap. Det var en gold trooper, ham der. Jeg bygger lidt op her. Og ham der var hvid, ikke? Der er nogle lige ved, ham der kommer ikke ind. Han kaster sådan, jeg går lige ned. Han kaster på sig selv. Ja, det gør han vel nok. Han ramte ikke. Nice. Han var lige ved at ryge min trap. Ja. Jeg rammer 157. Jeg rammer alle, for det er ikke ramme i headshot. Ramme til højre, har ramt 157. Han er low. 1 HP. Han er nok. Jeg lavede noget lort. Åh nej. Min moody ser mærkelig ud. Ja. Jeg har nakket begge to derovre i stormen. Nice. Oh shit. Han død. Nice. Fordi der er raketter der. Jeg er 2 mand over vest. Jeg tror ikke, de er på hold sammen. Jeg ved det. Tror jeg ikke, de er. Nope. En tilbage. Ja, han er død. Nej, han blev ikke engang ramt. Han gamer lidt, ham der. Er det en semi-gamer, det der? Ja, det vil jeg godt høre. Så er det skjold. Han ramte en del. Jeg har presset ham. Jeg står bare ovenpå ham. Nice. 3-3, køn. 3-3. Hui. This is some gaming moment. Hvad fanden sker der nu? Det er fordi vi lander retail. Det er simpelthen det. Retails lige med wins. Wins. Take me home. Retail road. Og vi startede i retail, ikke? Jo, vi sluttede i retail. Og så take me home. Retail road to the place. Hvis vagina er. Vi bliver næsten nødt til at se, om man kan gøre det 4 gange i træk. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Vi kan ikke holde på vores bedste stream. Nej, det er selvfølgelig rigtigt. Det kan jeg også se.
Så bare sige, men taber vi, jamen så er vi done. Men ja, vinder vi igen, altså vi kører ind til vi taber. Okay. Han nokker den ene. Jeg presser lige maiden til at komme frem. Han kommer der. Han har en hav. Zombier, lad være. Ja, det var zombierne. Jeg dræbte en zombie. Jeg dør så zombie. Han dør, han bliver ramt af zombien. Han fører selvfølgelig bare. Jeg kan høre en bygge. Ja. Man kan ikke se en. Og hun tror, at du går og sniger der. Hun gemmer dig derinde. Ja. Se Dream Alive. Ja, yes. Jeg går ud fra, der er nogen herinde. Ej, det er ærgerligt, jeg sagde. Går ud fra, der er større chance for, at der kommer nogen op fra flybasen der. Åh, jeg kan se en lige der. Sidder healer. Ja, nice. Kaboom, ja, kaboom. We back, boys. We back. Hvad med... Det er vi ikke noget med. Fuck Mac'en. Der er okay. Ikke nogen Mac. Den er væk. Mac er væk. Jeg har fået et røde. Ah, han er ikke død. Okay, super. Ah, ikke igen. Kønne. Go away from my friend. Back, han har den nok. Ja, jeg har brug for hjælp. Kommer. Ja, det er min trap der under her. Oh shit. Han gik ned. Han er over. Ja, du har sådan. Han prøver på sin mail. Jeg bliver lige nødt til at drikke to store. Ja. Vi vil vore en anden. Ja, nederne mig. Han har arm for skjorte. Han er skidig til hende. Nice. Jeg har faktisk ret i hende. Har du big shield til mig? Ja, der er. Ja, han er low. Nice, nice køn. Ush. Medkit. Jeg dør af storm, hvis ikke. Ja, bare gå ind. Jeg har medkit med til. Okay. Vi er lidt i en fight hver. Ja. Så bare holder i båd med en drunk gun. Der var jeg sgu tæt på at dø, men ham herovre, han er hvid. Ja, over ham herovre. Så er han over dig? Ja, han gik ind i mit trap, ham herovre. Hvad fanden laver han? Kønne! What the fuck? Fie, hvad fanden sker der nu, Fie? Hvorfor går han i mit trap, når han stod, jeg satte den, for jeg ved ikke, hvor lang tid siden. Oh my god. Du var faktisk ikke så god lige der til sidst. Det var bare for tæt på, mand. Hvor mange kills? Jeg fik 5. Jeg fik 6. Det kunne vi skal spille lige. Jeg vil bare gerne i seng, jo. Når man er så god, ikke, så kan man ikke bare gå i seng, jo. Nej, det er rigtigt. Ej, nu skal vi sgu se, hvor mange kan komme op på. Ja, det er rigtigt. Det er noget. Du bliver næsten lige nødt til at gå ind i replay mode for folk. Jamen, jeg kan lige trykke career replays. Fire drik. Okay, den sidste var 0, det finder jeg ikke registreret endnu. Men der fik jeg 5. 6, 9, 6 og 5. Og så kan man se alle de 0 kills game jeg havde i dag. Hold kæft, det gik godt i starten. Så opvede vi os. Ja. Ej, hvor er det dumt. Hvordan... Var det dummest til at... Vi har aldrig vundet 3 træk, nu har vi vundet 4 træk. Ja, og så det med, at jeg dør i starten af en zombie. Og det game ja, der. Ja, det er World Cup potential, men det der, det er ikke World Cup potential. Nej, det er det ikke. En laser, en nok. Ja. Han er inde i huset. Så bare lad ham bygge op. Vi tager den bare ned. Ja. Skal jeg flytte den? Du smadrer bare, Lorde. Oh, det er faktisk træet. Kan du lige... Nej, det er den her. Nice. Ikke. Nå. Jeg holder fight op på dørs, Jørs. Ja. Jeg er død.
Det er ikke lort for ham. Nå er jo en. Nå, nå. Sniper den anden. Kåbede den ene og sniper den anden i hovedet. Havde du bare nades? Holdt du bare nades? Jeg havde 3 nades. Nå, får kisten her nu? Ja. Hvis det er oppe ved mig. Ja. Ja, men jeg har også skadet ham. Ja, ja, men for at få... men han får ikke mine ting. Nej! Det skulle ende på et tidspunkt. Årh, så nu. Han har 34 HP. Ja, jeg skulle have. Jeg har mistet 2 skud, hvis jeg ramte et af dem. Årh, det er heldigt. Også den der proximity, jeg smed op. Ja, det er også heldigt. Ah, det var unfortunate. Det var sådan en god lille streak, vi havde gang i der, hva'? Ej, det var sindssygt. Vi er jo klar til World Cup nu, Fjell, ikke det vi... Vi er så klar til World Cup. World Cup 2020, det er os. Yes.